Hej, Jeppe fra Trackday-klubben. Der kommer jævnligt spørgsmål i forhold til prissætning og til køretid, når vi kører på FDM Jyllandsringen, så det tænkte jeg bare lige, at jeg vil prøve lige at sætte et par ord på. Jyllandsringen, det er jo Danmarks største racerbane, og når vi kører der, så kører vi altid på den store bane, så vi lejer både bane 1 og bane 2, og vi gør det typisk, lejer banen fra kl. 8 om morgenen til kl. 18, og det er selvfølgelig for at få så meget køretid som muligt. Det betyder også, at når andre arrangører måske kun lejer bane 1, så ender vi jo med at have alt andet lige en noget større udgift på banelejen. Men erfaringen er også, at vores deltagere de vil gerne køre på den store bane, så det er jo det, vi forsøger at imødekomme der. Så er der jo altid en balance mellem køretid og antal deltagere. Og den balance hænger i høj grad sammen med miljøgodkendelsen på Jyllandsringen, og det handler konkret om støj. Så jo flere biler vi har med, jo mere støjer vi, og jo kortere tid kan vi alt andet lige køre. Vi kan også have færre deltagere med, men så er der færre deltagere at dele udgifterne ud på, så det er sådan en balance vi har. Så vi kører typisk med 36 biler fordelt i 4 grupper. Og jeg kan sige, at reel køretid giver cirka 1,5 times reel køretid for alle deltagere. Og det plejer, må jeg også sige, at være ganske rigeligt for de fleste. I hvert fald så har vi typisk mange deltagere, der er kørt hjem et stykke tid, før klokken den bliver 18. Der er også typisk, der har også været nogle spørgsmål i forhold til, at vi kunne spare lidt penge på at ikke servere mad og drikke. Det er selvfølgelig rigtigt, men vi er derude hele dagen, og jeg tænker i stedet for, at vi alle sammen skal have madpakke med, så håber jeg, at de fleste sætter pris på, at der er fornuftigt mad og drikke som en del af pakken. Vi serverer også en eftermiddagskage, den kan vi selvfølgelig også spare væk, men ja, det skulle gerne være sjovt at være med også på den del. Også tit et spørgsmål omkring, vi kunne måske spare lidt på instruktørerne, og det er selvfølgelig også rigtigt. Dog vil jeg sige, at instruktørerne er ikke den største udgift for os, det er banelejen. Og så vil jeg rigtig gerne, at vi har et godt element af læring på vores dage, sådan at folk ikke kun har en sjov dag, men også bliver bedre til at køre bil ved vores arrangementer. Så vi har nogle af de, synes jeg, bedste instruktører med, og det koster selvfølgelig også noget at have dem med. Og endelig vil jeg sige, at Trackday-klubben driver jeg som en hobbyvirksomhed, men det betyder også, at vi har nogle udgifter til revisor, til hjemmeside, til tilmeldingssystem, som gerne skulle gøre det nemt for jer at melde jer til. Det koster selvfølgelig også alt sammen, men jeg kan sige, at sådan, hvis jeg skal give bare lidt indblik i økonomi, så har vi som sagt plads til 36 biler, og hvis vi har 33 biler med, så har vi faktisk underskud på dagen. Så vi kører det sådan med små marginer og skal reelt have fuldt bookede arrangementer for at det løber rundt. Jeg håber det lige giver en lille smule indblik i vores årsagerne til prissætning og også hvad der ligger til grund for den køretid der er.